Glæder du dig til den 3. maj? Ja, det bliver så dejligt, og hele min familie kommer, og mine dejlige forældre, de har altid støttet mig op om det hele. og min storebror kommer også, tror jeg, og min farmor og hele familien, de støtter mig op om alt. Ja, hvad er det bedste, du ved i verden? Regnbuer, candyfloss og min bamse derhjemme. Jeg har den sødeste tøjbamse. Den hedder Teddy Bear, og den er så sød, og den anden hedder Emilia. Åh ja, Emilia. Nå, ja. Du spillede jo moren i musicalen. Er du så blevet mere moderlig efter? Ja, det synes jeg altså. Jeg er fedt lavet! Set længe. Ej, men... Kom du væk? Jamen, jeg har lært, at man skal bare bevare et køligt eller roligt overblik og bare være helt cool, mamma, ikke?